Ja, vi starter herinde på Surveybanken, hvor vi går ind under familie- og kønsroller og vælger køn til Add to Row. Og så har jeg valgt at tage, hvem der har den højeste indtægt. Den vælger jeg så til Add to Column. Så nu her kan vi se i procent, hvor mange der synes, at deres ægtefælle, partner, har den højeste indkomst. Det laver vi om til numre. Og så har vi en oversigt over her med hvad mændene siger og hvad kvinderne siger og det totale. Det går vi ind og trykker på den her og eksporterer den til Excel. Og det har jeg gjort her. Og her har vi de observerede værdier, som vi var inde på lige her, er kopieret ind i Excel. Og så har vi regnet ud her de forventede værdier. Og det er gjort ved hjælp at sige det totale antal, der har svaret i for eksempel min ægtefælle, hvor der partner har ingen indkomst, og så det totale. Og fordi vi har gjort det ved mændene først, har vi taget det totale antal mænd, der har svaret på undersøgelsen, og det totale antal i det hele. Og det samme har vi så gjort for kvinderne, hvor vi så bare har taget det totale antal kvinder, der har svaret i stedet for. Og som I kan se regnestykket heroppe, B8, det vil sige det totale her, gange L7, I7, divideret med I8, som så er det totale antal kvinder og det totale i det hele. Det har vi så fortsat med at gøre hele vejen hen. Og så har vi ved hjælp af denne trykket her og gået ind i key test og valgt vores observerede værdier, som er dem her, har vi valgt, og så vores forventede værdier, som er dem her. Så trykker vi OK, og så skal vi få et svar hernede. Som der står 9,3371, og E'et det betyder bare, at der er en masse decimaler. Og da det jo skal være under 5%, før vi kan beholde vores hypotese, så kan vi sige, at ud fra vores p-værdi, så vi har regnet ud til at være 9,3371, så forkaster vi så den her test. Så det vil sige, at den holder ikke, fordi at den ikke er under 5%, som er det optimale, vi skal bruge.